Morgen. Morgen. Hey, det kom til min åbenbaring, lige mens jeg stod og barberede mig. Hvad var den, åbenbaringen? Nedtællingen er begyndt. Der er kun 2 uger, det vil sige 10 skoledage til skoleåret er forbi. Det ved vi da godt. Nu ved I, hvad der også er. Der er kun 4 timer. 1, 2, 3, 4 timer tilbage med 5. B. Og det er lige, hvad jeg kan klare uden at blive sindssyg. Du må da ikke fortælle mig, at 5. B det vil være den demotiverede, slatne deling, som jeg har opført de sidste uger af mit liv på. Uanset hvem der er i den deling af vaneforbrydere og flippere, så har den én fordel. Hvilken? Den omfatter ikke Kenneth. Skolens skræk, klassens pest, lærernes banemand. Jeg kan høre, du aldrig mødt Jensen. Jensen? Er det vores grønhandler? Nej, Jensen, det er en værnepligtig uden værnevilje. De kalder ham også delingens Dracula. Fortæl noget mere om Jensen, mor. Er du tosset her midt i morgenbordet? Det er for ulækkert. Jo. Gider du at skrue lidt ned for klædesblusset, hva'? Jeg har det af helvede til. Er du syg, eller? Det er psykisk. Jeg skal have sangtime med 5. B. Tag dog sammen, Annie. Du har kun 2 sangtimer tilbage. Jeg er 4 gange biologi. Hvordan klarer du det? Jeg lader være. Jeg lader dem bare larme. Hvordan kan du holde Kenneths ghettoblaster ud? Sådan. Er det en, du har konfiskeret? Det er en, jeg tager på. I 5. B. I dag er det Count Basie. Han er anbragt. Kan du ikke låne mig den til sangtimen nu? Jo. Jeg hilser de herrer. God morgen. Ja. Lad os håbe, det varer ugen ud. Også for dig, Jesper Andersen. Jeg tjekkede læseplanerne i går, nu hvor skoleåret går på held. Mm. Og så ser jeg, at der var noget, hvor Fælles Ven Helmut ikke fik overkommet før sin orlov. Mm. Eleverne i 5. B har selv nævnt det. Nævnt? Hvad? Den årlige ekskursion i skov og vand. Jeg har tjekket det skema og fandt ud af, at det kan lade sig gøre på fredag. Eleverne ser hen til dagen. Ja, det kunne jeg forestille mig. Hey, det er sgu noget værre svineri. Kom til dig, små fasser! Jensen melder sig tilbage. Ja, major. Jeg befaler dem at bære den faldne i land. Gutte? Ja, han kan sgu da gå selv. Afsted! Sådan bærer man ikke. Men sådan. Og nu de, hvis de kan. I morges trællede du. Nu ligner du Helmut fra forleden. Det er fordi ingen kender dagen før solen går ned. Er der nogen, der er døde? Nej, ikke endnu. Men jeg skal på ekskursion med 5. B på fredag.
Sidste år, der vippede de Jonna Olsen i Åmosen. Man skulle kunne blive gravid, ligesom Jonna. Næsten et års overlov, bare man lægger sig på den rigtige tid. Jeg har selv tit tænkt på det samme. Selvom det kunne lade sig gøre, så er jeg nok blevet for gammel. Så kunne jeg ellers holde det skjult længe. Fus. To ting. Du kan sagtens grine, det er ikke dig. Jeg har det. Du kan bare melde dig syg resten af ugen. Har jeg tænkt på. Men de skal på ekskursion alligevel. Nå, med hvem, når du er sygemeldt? Med dig. Jeg lov siger, at du også har sådan et godt tag på. Det der med den sygemelding, Jesper, det var bare min spøj. Tag dig nu sammen, mand. Jeg går ud fra, at der er stemningen for at spille billard. Nej, jeg skal hjem. Han har problemer. Det er faktisk det, vi talte om. Han har fire øjne. Ja. Er der nogen, der forstår mine nabos problemer? Så er det mig. Men bevares. Ja. Hold! Hvor fanden er vognene? De er trukket tilbage, de marcherer hjem. Ja, Jensen, så skil dig af med den faldende. Halløjse. Nu er det vel ikke sådan, at den faldende skal til at bære Jensen? Ja. Vi kommer sgu da aldrig hjem, hvis vi skal gå selv. Jamen, så tager vi den i løb. I maskulerne! Hold! Hold! Nå, børn. Den har en skrueløb. Ah, ja, det er den ikke ene om. Er jeres far kommet hjem? Jamen, han ligger derinde. Og han er smadret træt. Ja. Så.